Jeg vil prøve at vise dig, hvordan du kan måle areal af figurer i GeoGebra. Jeg starter lige med at slukke for akserne her og få et gitter på. Nu prøver jeg at tegne et rektangel. Sådan, nu har jeg tegnet et rektangel. Så er der her et værktøj, der hedder areal. Hvis jeg vælger det og klikker inde i mit rektangel, så får jeg at vide, hvad arealet er. Arealet er 6. Jeg vil lige prøve at vise dig noget. Det her vindue herover, det hedder et algebra-vindue. Det er faktisk sådan, at det rektangel, jeg har lavet her, prøv at se, når jeg har musen hen over det, kan du se, så lyser det op herover, bliver gråt her. Den skriver faktisk her polygon 1 lig med 6. I virkeligheden skriver GeoGebra arealet. Men man kan også måle arealet med det her værktøj. Jeg kunne lave en trekant. Sådan her. Prøv at se her. Den står hernede. Polygon 2 er lig med 2. Arealet er 2. Vi kan prøve at måle efter. Arealet var 2. Jeg vil lige vise dig, hvis du skal måle arealet af en cirkel, så skal du bruge arealværktøjet her. Det kan du ikke se i algebra-vinduet, og der skal du faktisk klikke på kanten af cirklen. Så måler den arealet. Så arealet af den her cirkel er 15,71. Nu er det din tur til at måle arealet af figurer i GeoGebra. God fornøjelse.